med at putte noget læbrumad på læberne, for de skal jo også lige være fine. Og så putter jeg også det her. Så putter jeg noget speciel creme på heroppe. Nej, det er også creme. Er det creme? Ja. Det er det. Ja. Så går vi videre. Vi har ikke så mange ting. Men så putter vi en anden læbrumad på. Der gør sådan, at læberne bliver bløde. Gør sådan her. Kigge klar. Så går vi til mascaraen. Er det dit? Så er make-up'en færdig. Så går vi til håret. Så skal vi komme i gang. Vi rører hendes hår. Vi skal have nogle forskellige frisyrer. Men det passer ikke. Fordi jeg har make-up på. Så skal hun have en perfekt frisyr til. Så vi kommer nok til at prøve et par frisyrer. Det tager lidt lang tid. Jeg har en uller i hår. Og så er der sådan hår i den side. Eller den her. Den der. Er det din, Liva? Ja, det er en, jeg lige har fået af bedste. Boom! Ej, det går ikke, Vixi. Vi skal have noget, der passer dig bedre. Skal vi prøve nogle flætninger? Yep. Og sådan blev flætningerne. Jeg tror, vi skal prøve noget andet, ikke? Ja. Skal vi prøve sådan? Så fandt vi endelig en frisyr, og så nu går hun der. Og hun er blevet rigtig fin med nogle scrunchier på armene og helt nyt tøj. Så vi bliver rigtig glade for resultatet. Nu ser vi lige hendes hår bagfra. Det er en flætning, der er lidt rodet. Så tusind tak. Tak fordi I gad at se med, og så like, abonner og kommenter, og så ha' det rigtig hyggeligt. Og skriv i kommentaren, hvis der er noget, jeg skal lave. Så vi ses, og vi ses, og vi sætter så op i